der er en hel masse potentiale for Danmark, og et af det er jo Holger Larsen, eller hvad hedder det, Holger Larsens, det firma, som Henning Holger Larsen var med til at starte, det hedder Larsen & Toubro, som jo nu er blevet et kæmpe virksomhed i Indien med over 50.000 ansatte og en omsætning på over 50 milliarder kroner, og både et indisk virksomhed, men også en virksomhed, som har en væsentlig del af sin omsætning i hele verden, altså på alle de markeder, Danmark også gerne vil på i de rige dele af Mellemøsten, i Brasilien og andre brikkesteder. Og altså deres CEO og formand for bestyrelsen siger jo, at de skal jo selv konkurrere med alle de store internationale virksomheder, når de byder på ting i Indien. Der er jo ikke forskel på det og på det, de gør i resten af verden. Og for dem, de har en affinitet for at lave noget med Danmark, grundet deres historie. Og de er meget, det har de simpelthen, ikke? Både medarbejderne og ham. Så det er en invitation til danske virksomheder om simpelthen at samarbejde med dem i forhold til, at det er det, han sagde direkte, at vi gerne vil lave virksomheds, altså udnytte forhold til at lave noget sammen. Ikke kun Danmark egentlig, men hele verden. Altså. Så det er jo noget, det er jo at gøre, at danske virksomheder allerede har et startpunkt for at undersøge en relation i Indien hos dem. Og hvis ikke det virker, så har de i hvert fald et startpunkt for at gå ud andre steder. Så. Men kan man sige, at der er ligesom et momentum i forhold til Indien, som står lige der nu, hvor de er ved at få fat i forhold til industrialisering og i forhold til et moderne liv og en moderne måde at være på. Og det er jo rigtig mange mennesker, vi taler om. I højeste grad, det er det i hvert fald, fordi McKinsey siger jo, at der er en middelklasse på 50. Hvor meget er det? Ikke så mere end 50 millioner mennesker. Men den vil vokse de sidste næste 10-15 år til en halv milliard, 510-fold. Det er jo en kæmpe vækst, kæmpe forbrugsudvidelse, som jo gør, at virksomheder, både indiske og danske, har et år potentiale bare i Indien. Og det er nu, det starter, og det, hvis man først kommer her om 10 år, og skal først bruge 10 år på at finde ud af, hvad man vil, jamen så er man ikke med i den bølge, der skal være med til at udnytte udviklingen og være med til at forme udviklingen her. Og så er man ikke lige så interessant, fordi så har Indien ligesom skabt sin basis i forhold til verden, og det er nu, det sker, så det er nu, at man skal udnytte de muligheder, og ikke om 10 år. Og der kommer ordet co-creation, altså at samskabe ting, så at sige, mens de ene er i deres vorden. Ja, i højeste grad. Det er lige nu, at tingene forandrer sig med stor hast, og det er nu, at man kan være med til at skabe nogle nye, kan man sige, både produkter og processer og tendenser og relationer og alt det, der skal skabes for både for at skabe økonomisk værdi men også for at skabe, kan man sige, grundlag for at udvikle nye ting frem på længere sigt. Så det er nu, det sker. Altså selvfølgelig kan man også gøre det senere, men altså man kan sige, at interessen for Danmark er forholdsmæssig. I forhold til vores lille størrelse, så er musen, som vi jo er, interessant for elefanten nu, fordi elefanten ikke helt er blevet til den elefant, den egentlig er, kan man sige, i forhold til befolkningens størrelse, men økonomisk er den først for alvor en stor elefant om 10-15 år. Og det er derfor, det er nu, at musen har kræfter og interesse for elefanten. Det skal musen ikke vente på. Musen skal kende sin besøgelsestid.